God aften, vi er Nexø, live fra Dive Dogs. Tak for tålmodigheden. Der er sket nogle ting i dag, som har gjort, at vi er blevet forsinket. Det er pisse nøjeren, om man går op i fodbold eller ej, så er det virkelig uhyggeligt at se et menneske næsten dø. Så vores tanker går ud til Christian Eriksen og hans familie. Og lad os lave noget fucking larm for hele Danmark. Go!
fuck på det tid! Kærlighed til Palæstina, boykot Israel.
you don't see. The core of buried powers exhausting the planet architects of the Anthropocene. Never trust the government you don't see. Business class built a bank, billionaires' fortunes hidden in havens by the aristocracy. Anger is creeping inside me, it's in my blood. Anger in my stomach, a choking knot. Don't eat the tear gas to cry anymore. Don't eat.
Har I det godt? Ja. Yes. Har Dog Dives det godt? Yeah. Dive Dogs. Kæft, hvor er I optur, mand. Seriøst, Dive Dogs, I er for fede. Vi vil gerne sende en stor tak til Dive Dogs, som har inviteret os her i dag. Det er fantastisk at få lov til at spille et sted, hvor det bare lyder så pisse godt, og man bliver taget så godt imod. Så jer, der filmer, kan I ikke lige filme rundt på hinanden, så man kan se, hvor mange mennesker, der faktisk får det her til at ske. Også måske nogen, der sidder derude, fordi der er faktisk en hel masse mennesker, som får det her til at ske. Og tusind, tusind tak til jer. Skal Nexø lige give en lille hånd til Dive Dogs? Og også selvom I kom med spaghetti på pizzaen, det er tilgivet. Det er også en stor fornøjelse at få lov til at spille en masse numre, som ingen har hørt før. Fordi på grund af corona, så har der ikke været nogen koncerter. Men vi har fået lavet en masse ny musik til en plade, som kommer ganske snart. Og det her, det er vel en af de første muligheder, der er for at høre de numre, så jeg håber, folk kan lide det. Det næste nummer er netop en af de numre. Min personlige favorit, tror jeg, det her, det er Conspiritualist. Miniskål, er du okay? Ja, lille skål. Skål. Også ude på internettet. Husk at boykotte Israel hver dag. Ja. Godt, Christian. Jo. I sagde anledning af, at vi alle skal dø. Den her sang hedder Demise. Jorden går under. Jorden går under. Jorden går under. We'll be right back.
Ingen kommentar. Og jo, vi er jo et ungt upcoming band. Fuld af energi. Du sagde det. Det er fandme fedt at spille musik, mand. Hvis der er nogen, der sidder derude og kan lide, hvad de hører, så skal de være meget velkommen til at donere på det MobilePay, der står et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor man peger hen. Der er et nummer. Der. Her. Skriv til det. Donere, hvad jeg har lyst til. Eller ikke noget. Ses derude, så får vi en snotter i hovedet. Det er også okay. Vi elsker jer alle sammen. Det næste nummer. Det er en hård en, hva'? Det her, det kommer til at gå ned. Den er også lang. Det her nummer. Det er fedt, mand. Det er ligesom at få en knytnæv i hovedet af sig selv. Det her nummer hedder White Lies. Klipper siger, woo! Det er et godt tegn. Hvad så? Sådan går hurtigt, hva'?
Det er helt surrealistisk, at vi allerede er nået til sidste nummer. Fordi når først vi er i gang, så er jeg bare lyst til at fortsætte, fortsætte og fortsætte. Skal vi ikke aftale, at det gør vi snart? Aftale. Hvor jeg kan mærke, ja, men fandme også en masse andre mennesker. Hjerteslag i takt og sved, der drøber. Og rigtige mennesker, der har det fucking vildt. Det her sidste nummer handler om alle de unge mennesker, der kæmper med psykisk sygdom. Der er alt for mange af. Skud til alle jer, der kæmper med noget. I er ikke alene. I er ikke alene. Der er altid nogle andre, der har haft de samme problemer. Der er altid nogen, der kan hjælpe. Det her nummer hedder The Kids Are Not Alright. Tak for i aften. Videre next week. Not alright today.